kommer lige forbi Sumsau. Barnabur. Rampøpen. Jutta Antani. Og det vi ser her, det er normal vandflow i regntiden i Thailand. Når det ikke regner hele tiden. Men det her, det er alt det overskyende vand, der kommer fra de marker, der står oppe bagved. Som afleverer det vand, som ikke kan være på markerne. Og det er det vand, vi ser her. En ganske almindelig update. Lige her den 31. august 2017 fra Barnabur, Sumsau, Amphoepen, Chiangwat, Udon Thani i Thailand. Her hvor jeg holder lige nu, er der cirka 52 grænser op til grænsebyen Nong Khai, som er den grænseby, der grænser over til Laos, hvor vi har Friendship Bridge, og vi har Indokina Market. Og en rigtig god tur faktisk, at tage op og sidde på Riverside og få en grillet fisk, en stykke kylling, en gang salat og nogle ris. Så det er i hvert fald at anbefale, hvis man kommer i det område her, hvor jeg bor, og tage en tur derop og tage en tur rundt og se alle de her lækre små vandfald. Og større vandfald har vi også. Alt i alt har vi en del lækre ting her, hvor jeg bor. Det må være at få et besøg. Nu vil jeg sige tak, fordi I fik jer med her. Og vi ses. Hej.